Nå, ja. Poul, det var så den jagtsæson. Ja, det må man sige. Men så kan vi få med også tid til inden 1. oktober og kan lave den test der. Hvad er det for en test? Ja, den der med, hvem ens bedste ven egentlig er. Mm. Om det er konen, eller om det er hui. Mm-hmm. Hvordan? Ja, du putter både konen og hui ned i bagagerummet af bilen, mm-hmm. og så kører du en god lang tur, og når du kommer tilbage, åbner bagagerummet, så har du fundet ud af, hvem der er din bedste ven.